Nem Softice er kun to ingredienser. Jeg starter med at finde min vaniljeis frem fra fryseren og skære den i tern. Så hælder jeg fløde over ternene og pisker dem med en elpisker, indtil du får en dejlig cremet konsistens. Pas på, at sommervarmen ikke gør den for blød. Hellere stop før. Jeg fylder det i en sprøjtepose og direkte i vaflerne. Du kan også sagtens undgå sprøjteposen og servere dem i vaflerne. Og så kan du jo toppe dem med krømmel, frisk frugt, hakkede nødder. Det er super nemt og enkelt og dejligt køle det,